baby, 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 alright, baby, baby, please stop, no go af de andre sanger. Fuck you. Lose. Hej så. Lige før så fik jeg vist tæv af hende der piner ikke og sådan noget. Det var ikke så godt. Men nu skal jeg holde min koncert, som I ved. Men den vil jeg gå i gang med nu. Så husk altid cykelhjelm på, når jeg skal synge. Er I klar derude? I Viborg! Jeg har altså ikke nogen tilskuere. Ja, jeg går i gang. Baby, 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 oh, you like baby, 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 and you like baby, and you like baby, oh, don't you know I speak in mind, bye, baby, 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 ooh, you like baby, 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 ooh, you like baby, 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 ooh, don't you know I speak in my eyes, Nå, Justin Bieber. Så sidder du sådan her Pelle Bussemand. Det er fandme for klamt. Jeg ved godt, det her det kommer direkte på YouTube og alt muligt. Nå, pænt på det. Vi skulle have sådan en lille til... Ja. Fanden er min cykelhjelm. Hvem er så? Min cykelhjelm. Sådan får det i det. Øj. Lige fra før. Nu, det ved jeg ikke. Men, sig det, jeg skal synge lidt for dig. Det kunne du bare have sagt for sat. Baby, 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 oh, like baby. Jeg tror sgu, det var alt for det interview. Baby, baby, oh. Justin Bieber. Øj. Det var løgn. Du skulle have været klar med sminke og hele pisset. Prøv her. Det er altså ikke godt nok, det der. Du skal spille om en time. Kom nu op. Kom nu. Ja, tæver. Dit hår! Det var løgn! Justin Bieber, jeg tror altså overhovedet ikke, du bliver kendt på den der måde. Så! Ja, jeg gør mig klar nu! Jeg skal nok sætte mit hår! Okay. Ja! Ja! Bare til nogen, der gider lytte til mig. Det var sådan min aller sidste sang. Sang min søde sidste kasse. Baby, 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 baby. Baby, baby, don't you know you put mine? Og begravelsesdag. Nej, det gider jeg ikke. Men nu, det tror jeg mig selv. Au, hat, det er bedst i det. Hvordan har det været at optage den her film, Johannes? Nå, 12. maj. Nå, ja. Jeg synes, det har været rigtig fedt. Mig, der står om bag kameraet og filmer det hele, styrer lyset og alt det der. Så, i hvert fald, jeg håber dem derude kunne lide det, vi har lavet. Hvis I ikke kunne, så er det bare ærgerligt. Men ellers så ses vi bare til næste gang. Halløj.
Hold lige ned og sige til din mor hurtigt. Jeg skal lige hurtigt have. Prøv lige så helt stille, så skal jeg lige fokusere. Sådan der. Hannes. Jeg har lavet puppe. Du tog ikke et billede. Du kom jo så her. Hej så YouTube og velkommen. Jeg er Johannes lige nu. Og den her der er på hans kanal. Så. Jeg har lavet puppe. We are dead. Der er lige noget Spider-Man. Klokkeværket. Tak for det. Han er åndssvag. Har du lige noget at sige til din mor? Ja. Kort. Mor. Men det skal der. Mor. Jeg elsker. Er det hurtigt om det der? Nej. Jeg kan lige hurtigt. Det er ikke noget til her. Okay. Ja. Jeg kan lige herfra. Kan jeg det godt? Nej.